Halløjs YouTube. Mit navn er The Mad Kid, og det kan jeg så også se på den baggrund, jeg har på den her lille video. Det er faktisk den første video, jeg lægger ud på The Mad Kid, og det er bare lige en lille info-video om, hvad der kommer på kanalen. Det vil komme lidt gaming, og nej, der vil ikke komme let's plays og gameplays, og det der kommer med Minecraft. Nej. Der vil måske komme nogle guides, som spiller sådan noget, men det er som nok mest vil komme, det er intro, fordi jeg laver introer til folk. Altså intro til folk. Ligesom den der intro, der kom i starten. Sådan nogle introer. Altså selvfølgelig er det ikke det samme, men det er forskellige, og man kan også få et banner, et profilfoto, kan man ikke få. Det er jeg sgu ikke så god til. Men ja, der kommer introer og gameplays, gaming og guides på den her kanal. Men ja, det var lige det. Sidste gang med mere på Minecraft. Skriv bare i kommentaren, hvis I gerne vil have en intro. Det ja, man skal have. Lige nu skal man have 5 eller over. Så ja. See you YouTube. Hej.